Yes, your dress is more beautiful than mine. Okay, so. What about the picture? You're running away from our picture, I can see that. Is it a video or a picture? Okay. You have 5 seconds each as single people. So what you live in the single life? Yes. Come on. What? I don't think I'll miss anything in the single life. What about you? Nothing at all. Okay, so the time is right? Yes, yes. Okay. We're ready to marry you. Yeah. Der er mange i Danmark, der er flest kvinder, der er præster. Det er lige vendt, sådan de fleste. Jeg så dem nogle gange, og så var jeg sammen med det også. Live er det første gang med en kvindelig Hvad er præst. det, katolik eller hvad? Nej, det er ikke så. Ja, protestant. Ja. Ja, protestant, det er altid. Ellers kunne jeg ikke Just være turn around, præst. love. Katolikker kan ikke være kvindelige præster. Ah, katolik er ikke damer på det? Nej. Det er rigtigt. Det tror jeg heller ikke, Det er ikke altid mig. at Church of England har heller ikke, tror Det jeg. er kun Kun protestanter, ja.